Jeg vil vise, hvordan jeg har lavet en billig stadevægt. Jeg har været i Harald Nyborg og købt en billig badevægt til 100 kroner. Sådan her ud. Og fordelen med den er, at den kan stå belastet. Så bare kan tænde den, så viser den vægten. I de bagerste vejceller, der sidder den kontakt, som tænder vægten. Dem har jeg fjernet. Og så har jeg sat sådan en gridkontakt på. Det er sådan et glasrør, som skal aktiveres af en magnet. Så kan jeg lave det hele tæt. Det skal være med skiftefunktion, da jeg skal bruge brydefunktionen. Den kan man for eksempel købe ved Vejle RC. Vægten har jeg så skilt af, og så sat på sådan en stor plade. Og så vejcellerne har jeg ført ud i hver hjørne. Og ledningerne har jeg forlænget, så de kunne nå. Og så alle samlinger, dem har jeg tætne, så den kan tåle fugt. Displayer har jeg skåret ned i pladen, og printet det er også lakeret, så det bedre kan tåle fugt. Og så har jeg lagt magneten på bagsiden her, så man kan tænde den. Man skal tænke på, at vægten virker anderledes. Når magneten ikke er på, så tror den, man står oven på vægten. Og når magneten er på, så tror den, man er trådt af vægten. Hvis så man vil nulstille den, så skal man lige træde af. Så kan man få den til at skrue et C, så kalibrerer den. Det gør den der. Så er vægten nulstillet. Ja, så er det endelige resultat. Og så kan man lige lægge en magnet på og se, hvor meget det stadig vejer.